this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real. Ever. Hvad så alle sammen? Det her det er bare lige en hurtig lortevideo. Lortefilmer og sådan noget, hvor det er meget fedt. Vi har bygget sådan en enorm Bridgestone-hus og sådan noget. Og så har vi taget en WWE-kamp med svær det hele. Sætter du arenaen i gang, Fred? 2, 1. Jo. Vi er i gang. Nej! Hiss! Shit, hvor er det træls. Åh nej, Fred. Åh nej. Jeg sætter lige game mode. Vi ses.